med klodsen. Nu her, der kører klodserne på et bånd, meget, meget simpelt af sig selv. Vi har nogle hjul her, der vi hjælper tandhjul herom at aktivere, sådan så den smider en række ned ad gangen. Det er sådan set det, der sker på dem begge to. Selve udviklingen i denne her, det var den, der var den sværeste del. Der startede vi med at have en papskive med en stikker imellem, bare for at se, om man kunne få det frem på den måde. Jeg er uddannet maskiningeniør. Og jeg arbejder her som det, der hedder PTA-ingeniør. PTA står for produktionsteknisk afdeling. Og det er et meget alsidigt job. Jeg kan lave alt fra at bestille nye maskiner til vores produktion, sørge for, at de går igennem validering, bliver godkendt til vores produktion. Det er jo en medicinvirksomhed, så der stilles rigtig mange FDA-krav, hedder det, og andre krav, europæiske krav. Udover det, så er jeg med til selv at udvikle hjælpeværktøjer, hjælpeudstyr, som vi kan bygge på eksisterende maskiner, eller vi kan lave vores eget til at få pakket vores produkter med, der gør det nemmere for den enkelte ansatte. Vi ser meget på dårlige arbejdsstillinger og gør dem mere optimale. Samtidig får vi optimeret vores produktion ofte med det dobbelte. Det er egentlig ikke noget, vi vil. Det er bare noget, der sker. Hvad siger dine kolleger og din chef til det, at du har sclerose? Og hvordan påvirker det dig her i dit arbejde? Jamen, min kollega og min chef er simpelthen så søde. Jeg har været åben fra starten, da jeg var til ansættelsessamtale, over for min chef og fortalte, at jeg har sclerose. Og det gjorde jeg, fordi jeg synes, det er vigtigt, at man er ærlig over for hinanden. Og jeg føler, hvis jeg er ærlig over for dem, så vil de også være ærlige over for mig. Og eftersom jeg jo fik jobbet, så var det ikke noget problem at fortælle, at jeg havde sclerose. Man skal bare gøre det som noget naturligt. Det er en naturlig del af mig at have sclerose. Sådan er jeg bare. Det er aldrig et problem at komme ind på arbejdsmarkedet, fordi det, at man har sclerose, gør jo ikke, at man har mistet noget. Man er stadigvæk en person. Man er stadigvæk et menneske, der kan udføre den opgave, der er ønsket. Selvfølgelig kan der være nogle ting, der er svære, men det er ikke noget, der behøver at være et problem. Mange arbejdspladser i Danmark er jo meget fleksible. Så derfor er det bare vigtigt at bruge fleksibiliteten til noget positivt i forhold til sin sygdom, og ellers bare vise, at man kan udføre en god opgave på alle andre områder. Det har jeg personligt selv gjort. Min chef er meget, meget, meget fleksibel. Hvis jeg er dårlig en dag, jamen, så kan jeg gå hjem, som det passer mig. Hun ved, jeg laver mine ting. Hun ved, jeg gerne vil arbejde, så derfor så ved hun også bare, jamen, hvis jeg har behov for en dag bare at sidde ved mit skrivebord og lave de stillesidende opgaver, jamen, dem ved hun skal løses. Men hvis jeg en dag er fuld af energi, er fuld af kraft og power, jamen så har vi altså også nogle store opgaver, der skal løses, der skal tages hånd om. Så ved hun, at jeg tager mig af dem der. Så hun stoler 100% på, hvad jeg laver. Og det er jo det, der er det vigtige, at sælge sig selv på, når man skal have et job. Det er jo, hvad man kan, og ikke hvad ens ulemper er. Altså, det tror jeg i hvert fald, at mange skal tænke over. For ens liv slutter ikke bare, fordi man får sclerose.